Altså, det her billede kan jeg stadig huske, som om det var i går. Når man så det her, så fandt vi ud af, gud, hvad er det egentlig, vi har præsteret her? Det er jo ikke kun os 20, der har været der og træner og leder, men det er jo næsten samtlige 5 millioner hjemme i Danmark, som har set den her fodboldkamp og har haft den her fest over en 2-3 uger.